kemiske grundbegreber. Som i alle andre fag, så er der nogle fagbegreber i kemi, som vi bruger specielt i kemi, og som man skal kunne, hvis man skal kunne snakke med andre, som beskæftiger sig med faget. Og her er et par stykker, som vi skal kigge på. Og det handler også om en opdeling af alle de stoffer, vi kender, altså alle ting, vi omgiver os med. Der kan vi inddele de stoffer i nogle forskellige grupper. Og den første gruppe er de rene stoffer, altså dem, der kun består af én bestemt ting. Og de rene stoffer kan vi igen dele ind i to undergrupper. Der er grundstofferne, og så er der de kemiske forbindelser. Grundstofferne, ja, dem kender du sikkert fra det periodiske system. Hvert af de her felter angiver et bestemt grundstof, som altså har et bestemt antal protoner i deres kerne. Så det er forskellige grundstoffer. De kemiske forbindelser. Ja, der er vi begyndt at sætte grundstofferne sammen. Så forskellige grundstoffer, forskellige atomer, der bliver bundet sammen, ja, det kalder vi for kemiske forbindelser. Du kender sikkert vand, H2O, det er altså grundstoffet H, hydrogen, og grundstoffet oxygen, der er bundet sammen til vand. Du kender måske også grundstoffet natrium, der kan bindes sammen med grundstoffet klor i natriumklorid, som altså er henholdsvis vand og almindelig køkkensalt. Så vi har grundstofferne for sig, de enkelte stoffer her, alle mulige forskellige, og så har vi dem bundet sammen i kemiske forbindelser. Men det var de rene stoffer. Her har vi rent køkkensalt, og herover har vi rent vand, og her kunne vi have rent oxygen. Noget andet er blandinger. Så der begynder vi at blande de forskellige kemiske forbindelser eller grundstoffer sammen i samme sted. Og det kan være i et glas, eller det kan være indbygget i en bestemt ting. For eksempel et brød er en blanding af mange forskellige kemiske forbindelser. Der er både noget vand i, og der er noget salt, og der er noget mel. Alle mulige forskellige kemiske forbindelser er blandet sammen i den her blanding. Det kunne også være et glas med øl. Her har vi også en blanding af forskellige kemiske forbindelser, etanol, vand, forskellige smagsstoffer. Så det er altså en måde at opdele de forskellige stoffer på, som vi omgiver os med i hverdagen.